I det her oplæg, der skal I høre om stress i arbejdslivet. Mit navn det er Malene Friis Andersen, og jeg er postdoc på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Og jeg vil præsentere stress i arbejdslivet sammen med min kollega Jesper Christiansen, som er seniorforsker på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. I det her oplæg, der vil vi komme ind på, hvad er stress egentlig for en størrelse? Så vi vil fortælle lidt om, hvad er udbredelsen af stress, og hvordan måler man egentlig det her fænomen, som stress er. Så vi vil fortælle lidt mere overordnet om, hvordan skal vi forstå det moderne arbejdsliv og stress sammen. Og derefter vil vi blive lidt mere konkrete og fortælle om de risiko- og ressourcefaktorer, der er i arbejdet i forhold til stress. Til sidst vil vi slutte af med at komme ind på, hvad kan man så gøre i praksis for at forebygge og håndtere stress ude på de konkrete arbejdspladser. Men det første først. Lad os se på, hvad er stress? Det er jo et ganske kort spørgsmål, men det er faktisk rigtig svært at svare på, hvad stress er. Fordi vi har faktisk ikke den her fælles definition, vi er enige om i forhold til stress. Vi har ikke den her gamle bog, vi kan trække ned fra hylden og støve af og slå op og se på side 470. Nå, stress, det er det her. Vi har ikke den her fælles definition, vi har givet hånd på og er enige om. Der findes rigtig mange forskellige definitioner af stress. Det er helt sikkert. Derudover der er stress faktisk heller ikke den her selvstændige afgrænsede diagnose i diagnosemanualerne ICD-10, vi bruger her i Danmark, eller DSM-5, de bruger i USA. Så vi har faktisk ikke stress som den her afgrænsede selvstændige diagnose. Der er selvfølgelig noget, der minder om det. Det er lettere depression, belastningsreaktionen. Men stress er altså ikke en selvstændig afgrænset diagnose. Så hvad er stress egentlig? Jo, man kan bruge den her overordnede betegnelse med, at stress, eller begrebet stress, jamen det er den her vidunderlige overordnede betegnelse for det domæne, der vedrører, hvordan individet og organisationen tilpasser sig deres omgivelser. Så det er den her vidunderlige overordnede betegnelse. Men stress som tilstand er bestemt ikke altid vidunderlig. Inden for stressforskningen og stress generelt, der skelner man tit imellem de her to forskellige typer af stress. Vi har den kortvarige reaktion, eller den kortvarige stress, og vi har den langvarige stress. Den kortvarige stress, det er den her, der opstår inden for en afgrænset given situation eller periode. Den er nyttig, den er hjælpsom, det gør vi lige for fokuseret det ekstra, det gør vi lige for performet det bedre. Vi når bussen, når det virkelig gælder, vi får arrangeret den her konfirmation, selvom tiden er knap. Og vi får også færdiggjort det her notat, der skal ligge der kl. 14 på bordet. Så den kortvarige stress, den er hensigtsmæssig, og den hjælper os. Den langvarige stress, det er her, vi har udfordringen. Den langvarige stress, den er, når den kortvarige stressreaktion, når stressreaktionen i sig selv har stået på i for lang tid, har været aktiveret i for lang tid, så har vi den langvarige stress. Den langvarige stress, den er associeret med helbredsproblemer som hjertekarsygdomme, mentale helbredsproblemer, diabetes og øget og flere smerter. Så den langvarige stress, det er den, vi skal være opmærksom på, det er den, vi skal undgå, og det er den, vi vil fokusere på i det her oplæg. Når man ser på symptomer på langvarig stress, eller længerevarende stress, så deler man det typisk op inden for sådan tre grupper. Vi har de psykiske symptomer, de fysiske symptomer og de adfærdsmæssige symptomer. Det er selvfølgelig svært at lave en udtømmende liste på, hvad er symptomerne egentlig i forhold til stress, når vi ikke har definitionen, vi ikke har diagnoserne. Men de symptomer, I ser her, det er de gængse, man oftest nævner inden for de her tre hovedgrupper. Noget, man tit taler om, det er udbredelsen af stress. Hvor mange oplever den her stress? Lad os se lidt på det. Når jeg vil fortælle om udbredelsen af stress, så vil jeg tage fat i den nyeste undersøgelse, vi har lavet på NFA. Og i den nyeste undersøgelse, hvor vi spørger den brede arbejdende befolkning, der finder vi, at 15% angiver, at de har følt sig stresset hele tiden eller ofte inden for de sidste 2 uger. Så 15% af den arbejdende befolkning rapporterer sig om at føle sig stresset. En anden ting, vi også spørger om i den her undersøgelse, det er, at vi spørger de her, kan man sige, stressramte 15% om, hvad de oplever deres hovedkilde til stress er. Hvorfor er de stresset? Der finder vi, at 51% angiver arbejde som den vigtigste kilde til stress.
43% svarer både arbejdet og privatliv. Så hvis man lægger de her tal sammen, så kan vi se, at folk faktisk i 94% af tilfældene oplever, at arbejdet spiller en eller anden form for rolle i deres udvikling af stress. Så arbejdet er altså en arena, et sted, vi skal være opmærksom på, hvordan vi forebygger og håndterer stress. Fordi i 94% af tilfældene oplever folk altså, at det spiller en rolle. Som I kan se, så har jeg skrevet et bud på udbredelsen af stress. Og hvorfor har jeg gjort det? Hvorfor har jeg ikke sat to fede streger under og sagt, så mange oplever stress? Jamen det er jo netop, som vi var inde på før, den her udfordring med, når der ikke er en definition, som vi er enige om, der ikke er den her diagnose, jamen så er det jo lidt forskelligt, hvordan forskellige undersøgelser går ind og måler, angiver antallet af stressramte. Så lad os se lidt på, hvordan man egentlig måler stress i forskningen og i befolkningsundersøgelser generelt. Når man skal undersøge forekomsten, udbredelsen af stress, så kan man skelne sådan mellem to overordnede metoder, man bruger. Man kan se på de fysiologiske reaktioner, hvor man ser på hjerterytme, variabilitet, eller man måler kortisolniveauet i blod, spyt, urinprøver. Men det, der er mest udbredt, det er, at man måler stress, forekomsten af stress ved hjælp af spørgeskemaer. Der kan man skelne mellem to forskellige måder at måle stress på i spørgeskemaer. Der er den indirekte metode, og der er den direkte metode. Når man bruger den indirekte metode, så vil man typisk stille folk spørgsmål om deres symptomniveau. Hvilke nogle symptomer oplever de? Og igen har man typisk også de fysiske symptomer med, de psykiske og de adfærdsmæssige, som vi talte om før. Har du oplevet koncentrationsbesvær? Har du oplevet hukommelsesbesvær? Har du svært ved at sove om natten? Har du hovedpine? Har du hjertebanken? Hvad det kan være. Vi er selvfølgelig igen i den her situation, at når vi ikke har definitionen, vi ikke har diagnosen, jamen så er det jo forskelligt fra undersøgelse til undersøgelse, hvilke nogle symptomer de vælger at tage med. Også i forhold til, hvor alvorlige skal de her symptomer være, før man ryger i stressgruppen. Skal man svare i høj grad, oplever hukommelsesproblemer i meget høj grad, eller i nogen grad, før man ligesom ryger over i den pulje, der hedder stressramte. Så vi har den indirekte metode, som altså også varierer. Så er der den direkte metode. I den her form for undersøgelse, der vil man eksplicit bede personen om at forholde sig til, hvorvidt han eller hun føler sig stresset. Føler du dig stresset? Oplever du stress? Men også her varierer måderne, målemetoderne. For i nogle undersøgelser, der vil man have en lille boks, hvor man definerer, hvad mener vi med stress i den her undersøgelse. Og i andre undersøgelser vil man lade det være op til personen selv, den subjektive vurdering, hvad mener jeg stress er, når man svarer på spørgsmålene. Så også her finder vi altså, at metoderne varierer. Så det er derfor, at vi har skrevet et bud på stress, fordi det afhænger altså også af, hvilken målemetode man bruger. Godt. Som jeg sagde indledningsvis, så rapporterer mange om, at arbejde spiller en eller anden form for kilde til deres stress. Så lad os se lidt mere på det her moderne arbejdsliv, og lad os se lidt mere på, hvordan det relaterer sig til stress. Meget stressforskning den er baseret på kvantitative undersøgelser, på spørgeskemaer eller på de her fysiologiske målinger, som jeg var inde på før. Man kan også undersøge stress på en anden måde. Det er den måde, jeg forsker i stress på. Jeg bruger kvalitativ metode. Jeg interviewer personer, medarbejdere og ledere med arbejdsrelateret stress. Jeg interviewer dem om, hvordan er det, de oplever den her stresstilstand, hvordan er den opstået, hvad er det, de forbinder med den her tilstand, som de navngiver stress. Så det, jeg vil præsentere for nu, det er nogle små snit ned i min forskning. Hvad er det for et fænomen, man undersøger, når man ser på stress ved hjælp af kvalitativ metode? Jeg har interviewet ledere, medarbejdere, vidensarbejdet i omsorgsarbejdet. For rigtig mange af de medarbejdere og ledere, som jeg har talt med, som er stressramte, jamen der arbejder jo faktisk reelt ufarligt for dem. Vidensarbejdere, der går på arbejde og skriver rapporter og arbejder med ord, symboler, tal, undervisningen, det er jo for reelt faktisk fuldstændig ufarligt for den her medarbejdergruppe, ledergruppe, at gå på arbejde. Der er jo ikke de her trusler i arbejdslivet som sådan for dem. Og alligevel så ser vi jo, at de her ledere og medarbejdere udvikler en stressreaktion i sådan en alvorlig grad, så de må sygemelde sig i en længere periode. Så hvordan skal vi forstå det, at det her reelt fuldstændig ufarlige arbejde afstedkommer og aktiverer en stressreaktion, som jo evolutionært set er udviklet til de her kamp- eller flugtreaktioner, kamp- eller flugtsituationer. Så hvorfor stress i det her reelt ufarlige arbejde?
Lad mig præsentere jer for en af de interviewpersoner, som jeg har med i min forskning, der fortæller om, hvordan hun oplevede det her reelt ufarlige arbejde blive til et spørgsmål om liv eller død. Hun sidder til et møde med sin kollega og sin leder en fredag formiddag. De drikker kaffe, de spiser rundstykker, og de drøfter en rapport og en opgave, der skal afleveres. På det her møde fortæller hun om denne her reaktion, og jeg læser op. På det møde, der går det op for min kollega og mig, at vores leder slet ikke er gået i gang med opgaven, og hun har slet ikke forstået, hvad den går ud på. Der kan jeg mærke, at jeg bliver dårlig. Jeg får simpelthen tunnelsyn. Det sortner for mine øjne, og det prikker. Og så kan jeg mærke den der igen op i halsen og ud i armen, og jeg tænker, nu får jeg simpelthen en blodprop. Så hvordan skal vi forstå det? Den her ressourcefulde kvinde sidder til det her reelt fuldstændig ufarlige møde, og oplever simpelthen, at hun får en blodprop, oplever, at hun skal dø, oplever, at hun ikke kommer til at se sine børn igen. Hvordan skal vi forstå den reaktion i det her reelt fuldstændig ufarlige arbejde? For at forstå det, så bliver vi nødt til også at se på selve relationen til arbejdet. Hvordan er det, vi relaterer os til vores arbejde i dag? I vidensarbejdet, i omsorgsarbejdet, relationsarbejdet. I den her form for arbejde, jamen, når en vidensarbejder skal løse sine arbejdsopgaver, så må han eller hun jo bruge kvaliteter til at løse arbejdsopgaverne, som hukommelse, koncentration, empatien, evnen til at samarbejde, evnen til at prioritere, engagementet, involveringen, alle de her egenskaber, som de bruger til at løse arbejdsopgaverne med. Det er egenskaber og kvaliteter, vi normalt tilskriver personligheden. Så når vi skal løse vores arbejdsopgaver i det her vidensarbejde, relationsarbejde, så er det altså ikke et valg, om vi vil bruge os selv i arbejdet. Det er et vilkår, for vi overhovedet kan løse vores arbejdsopgaver. Og når det er et vilkår, at vi bliver nødt til at bruge os selv, vores personlige kvaliteter, for at løse det her vidensarbejde, relationsarbejdet, jamen så kan man tale om, som en forsker ved CBS, Michael Pedersen, nævner, at der er sket den her sammenfoldning mellem arbejde og identitet. Der er sket en sammenfoldning mellem arbejde og identitet, hvor egentlig kan man sige personlige kvaliteter, arbejdsprocessen og slutproduktet hele tiden er en gensidig udveksling af hinanden, hele tiden påvirker og udvikler hinanden. Når det ligesom er et vilkår og ikke et valg i det her moderne arbejdsliv, jamen så er vi også i den situation, at vi ikke længere blot går på arbejde som medarbejder, men som mennesker. En af mine interviewpersoner fortæller om en konflikt, hun har haft med en samarbejdspartner, der er eskaleret. Den er ikke blevet løst, og den her konflikt eskalerer så, og hun modtager en ret kraftig feedback, lad os kalde det kritik, af sin arbejdsindsats, af kvaliteten af hendes arbejdsopgaver, hendes måde at løse sine arbejdsopgaver på. Efter hun har modtaget den her kritik, slutter kritikpartneren sig af med at sige til hende, du skal jo ikke tage den her kritik personligt. Og som en interviewperson reflekterer over i det interview, jeg har med hende, jamen hvordan skulle jeg ikke kunne tage det personligt? For det var jo mig, hun kritiserede. Og det er vigtigt at forstå den her sammenfoldning mellem arbejde, identitet, vidensarbejde, relationsarbejde, omsorgsarbejde, for at forstå, hvorfor vi overhovedet udvikler stress i det her reelt ufarlige arbejde. For det er os selv, der er på spil. Det er vores psykiske overlevelse, vores psykiske undergang, der er i spil, når vi går på arbejde. Og derfor kan vi se stressreaktionen som en trussel mod os selv. Tak til min kollega Malene Friis Andersen. Mit navn er Jesper Christiansen fra det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Jeg skal fortsætte at tale lidt omkring stress, der hvor Malene slap. Malene fortalte lidt om, hvad stress er, hvad der er for nogle symptomer ved stress, og hvad ved det moderne arbejdsliv, som kan stresse en. Hun fortalte også lidt om forskel mellem akut stress og den langvarige stress. Og den stress, man skal undgå, det er den langvarige stress. Så jeg vil prøve at fortælle lidt om den her målsætning. Hvordan undgår man egentlig langvarig stress fremkaldt på arbejdet? Og der er nogle udfordringer med det. For det første skal man finde ud af, hvad er det, der skaber stress på arbejdet? Og for det andet, så er udfordringen, hvordan forebygger man den her stress? Jeg vil komme ind på nogle af de her udfordringer. En af de første udfordringer omkring stress, det er, at vi reagerer alle sammen forskelligt på den samme situation. Så vi bliver ikke stresset af det samme. Og jeg har taget et eksempel på en glad flok mennesker i en rutsjebane, og vi ser, at der er en her for eksempel, som reagerer meget løssluppen og slipper kontrollen, og man kan ligefrem mærke suset i maven, hvor meget han nyder det. Og så hende ved siden af, hun reagerer helt anderledes, og man kan ligefrem se knoerne strammes omkring grebet for at sikre kontrol i den her situation.
Så det er jo et eksempel på den samme situation, og vi reagerer forskelligt. Og det er også udfordringen, når man skal finde ud af, hvad er det, der fremkalder stress på arbejdet. Så er det sådan, at vi kan godt kigge på nogle arbejdsmiljøforhold, men vi reagerer forskelligt på dem. For at løse nogle af de her problemer, så har arbejdsmiljøforskningen prøvet at lave nogle jobstressmodeller. Og jeg vil komme ind på nogle få af dem. Hvad er det, der kan give stress på arbejdet? Jeg har delt det ind i tre forskellige grupper. Jeg kalder det belastninger fra liv-død situationer. Vi har ubalancer. Og endelig noget, der vi kalder krænkelser og urimeligheder. Så forskningen i jobstress har gået ind og prøvet at beskrive, hvad det er for nogle modeller, der skal til at identificere de her situationer. Først lad os tage liv- eller død-situationer. Malene sagde, at akut stress at det kunne være meget givende, og det kunne være nyttigt. Og det er også rigtigt, men der er faktisk nogle situationer, hvor selv akut stress kan være uhensigtsmæssigt og endda farligt for ens helbred. Akut stress, hvis den er meget intens, og det kan fx være i forbindelse med en traumatisk hændelse eller en voldsom oplevelse, så kan den faktisk give nogle eftervirkninger, som man kalder PTSD, altså posttraumatisk belastningslidelse. Og det er heldigvis sjældent på arbejde, men man kan jo komme ud for det ved et voldeligt overfald eller et kasseassistent, der bliver udsat for et røveri. Men bortset fra den her situation med akut stress, så vil jeg ikke mere tale om den akutte stress, men mere gå ind til den mere moderate, men til gengæld langvarige stress. Der har arbejdsmiljøforskningen også forskellige modeller. Fælles for de her modeller er, at de vedrører nogle ubalancer. Og vi har forskellige modeller. Den mest kendte og en af de ældste jobstressmodeller, og også stadig en af de mest anvendte, det er det, vi kalder krav-kontrol-modellen. Den her jobstressmodel siger, at det, der stresser en, det er høje jobkrav og en kombination af lav indflydelse. Det vil sige, hvis man har en stor belastning, en deadline eller en masse arbejde, man skal have lavet på kort tid, og meget lav indflydelse på det, man kan for eksempel ikke sige fra over for nye opgaver, der kommer ind, så kan det føre til stress. Så det er en stressmodel. Vi har også andre stressmodeller. Vi har den, der hedder anstrengelsesbelønningsubalancemodellen. Den siger, at det er en ubalance mellem ens indsats, eller den indsats, man gør på arbejdet, og den belønning, man får for det, som er belastende. Indsatsen, det er de krav, der kommer fra arbejdet, men det kan også være indre krav. Altså indre krav, man stiller til sig selv, eller høj engagement, eller høj motivation. Og det skal stilles over for den belønning, der er i arbejdet. Og belønningen, det kan selvfølgelig være en god løn, men det kan også være, at man har øget sikkerhed for at blive sit arbejde, eller der kan også være, at det er respekt, der følger med det arbejde, man udfører. Hvis de ting er i balance, så er der ikke så meget stress, men hvis der er nogle høje krav, man stiller til sig selv, eller ydre krav, der er høje, og en lav belønning, ja, men så er der en ubalance, og så kan man føle stress. Begge de her modeller har været udsat for kritik, altså både krav-kontrol-modellen og anstrengelsesbelønningsmodellen, fordi at de prøver at identificere stress som kun bestående af to forskellige dimensioner i arbejdet. Enten krav og kontrol, eller også indsats og belønning. Og det er der nogen, der synes, det er for simpelt. Og i respons til det, så er der nogen, der har udviklet en lidt mere avanceret modeller, og der har vi den her krav-ressourcemodel. Ved nærmere øjekast, så ser det ud som, at krav- og ressourcemodellen er det samme. Den består kun af to dimensioner, som er krav og ressourcer. Men pointen i den her model er, at kravene er forskellige i forskellige job, og ressourcerne er også forskellige. Og der er yderligere den pointe, at kravene og ressourcerne skal høre sammen og være relevante sammen. Altså for eksempel, hvis man er skolelærer, så kan kravet være, at man skal håndtere en vanskelig klasse. Og den relevante ressource i den her sammenhæng, det kan for eksempel være social støtte fra ens team eller fra ens leder. En socioassistent, som for eksempel er i hjemmeplejen, har nogle andre krav, som kan blive stillet til en. Det kan for eksempel være, at arbejdsplanlægningen er usikker og uforudsigelig, og den er problematisk for ham eller hende. Og den relevante ressource her, det er autonomi. Så her har vi altså forskellige krav og forskellige ressourcer i den her model, og det gør, at den kan anvendes på mange andre forskellige typer jobs. Før jeg afslutter det her med
ubalancer som stress fremkaldende i arbejdslivet, så vil jeg fremhæve den vigtigste ubalance, og som Malene også har været inde på, det er det her med den vedvarende stress. Vi kan alle sammen blive stresset i arbejdet en gang imellem, men hvis der er tid og mulighed for at restituere os, det vil sige at genvinde vores fysiske og mentale balance, jamen så er det ikke et alvorligt problem. Så derfor skal den vigtigste balance er, at der skal være en balance mellem belastning og restitutionsmulighederne. Selvom de her ubalancemodeller er vigtige og bliver anvendt i mange forskellige situationer, så er der alligevel jobstress, som ikke rigtig hører under de her ubalancemodeller. Malene var inde på det, da hun fortalte lidt om det moderne arbejdsliv, og hvordan ens identitet var foldet sammen med arbejdet, altså det vil sige, hvordan ens personlige kvaliteter var vigtige i arbejdssituationen. Det kan betyde noget, fordi Norbert Semmer har udviklet en model, som hedder stress som en krænkelse af selvet, som en model for stress. Norbert Semmers model siger, at den vigtigste ressource, som en person har, det er ens selvværd. Og hvis ens selvværd er på spil i arbejdet, jamen så er den også i risiko for at blive krænket og udsat for urimelig behandling. I hans model er der tre grupper for stress og hvordan man kan krænke selvet. Det ene er meget direkte. Det er, hvis tonen for eksempel er negativ, eller man ligefrem bliver mobbet eller chikaneret, jamen så er det jo en krænkelse af selvet og noget, der kan føre til stress. De to andre er mere indirekte. Det kan for eksempel være arbejdsbelastninger, som opstår, fordi andre ikke har udført deres arbejde ordentligt, altså ikke vist tilstrækkeligt hensyn til en. Og det kan være fordi, at andre ikke har udført deres arbejde med den rigtige kvalitet, eller man har forsinket i sin deadline, eller sådan nogle ting. Det er ikke at vise hensyn til andre måske, og det kan føler man som en urimelig belastning. Endelig kan der være arbejdsopgaver, som man direkte opfatter som urimelige eller unødvendige. For eksempel hvis man bliver sat til at lave kaffe til chefen med sin meget høje uddannelse. Det kan være en urimelig opgave. Det kan også være at blive bedt om at gøre noget, som man synes ikke møder de krav eller forventninger, som kunderne eller omverdenen stiller til en, men man bliver alligevel bedt om at udføre det med en dårligere kvalitet end det, som er påkrævet. Det kan man føle er en urimelig arbejdsopgave at blive sat til. Nøgleordet er selvfølgelig urimelig, og hvad der er urimeligt og rimeligt, det er selvfølgelig en meget individuel vurdering, så på den måde er Semmers model meget psykologisk i sin opbygning. Og det, der er vigtigt, er selvfølgelig hele tiden at have kommunikation og få afklaret, hvad er det, der er rimeligt og hvad der er urimeligt. Og et andet nøgleord i Semmers model, det er respekt, fordi hvis man har respekt for hinanden og er respektfuld i dialogen med hinanden, så kan man i høj grad afværge det her med, at man kommer til at krænke hinanden og dermed skabe stress. Så hvis jeg skal summere de her foregående ting i to korte nøgleord, så er det balance, for eksempel balance mellem krav og ressourcer, og mellem belastning og tid til restitution. Det er vigtigt for at undgå stress på arbejdspladsen. Og det andet, det er den måde, vi behandler hinanden på, og man skal have respekt. Man skal selvfølgelig ikke behandle hinanden negativt og mobbe hinanden. Man skal vise hensyn, når man udfører sine arbejdsopgaver. Og endelig så skal man afklare arbejdsopgaver med hinanden, og når man planlægger dem, og når de skal udføres. Så det er vigtigt, de her to ting. Så man kan sige, at det er det, man skal fokusere på en arbejdsplads, hvis man skal forsøge at reducere stress. Så hvordan gør man rent praktisk? Det er selvfølgelig et meget, meget stort spørgsmål, som jeg på den her korte tid ikke kan komme i dybden med, men jeg kan i hvert fald give nogle overordnede retningslinjer. Der findes forskellige tilgange, som man har anvendt, det vi kalder erfaringsbaseret tilgang eller best practice tilgang. De har alle sammen en kerne til fælles. De har fokus på den primære forebyggelse, det vil sige den tidlige indsats for at forebygge, at stress overhovedet opstår på arbejdspladsen. De er også participatoriske, det vil sige, at de på alle niveauerne involverer de personer, den her situation vedrører, og de involverer dem på alle niveauer. Det er tit det her iglo-perspektiv, man anlægger, hvor man både involverer individet og organisationen og gruppen og ledelsen. Endelig er de her modeller også alle sammen den anerkendelse eller erkendelse af, at organisationer og virksomheder er meget forskellige, og de indsatser, man gør, skal jo tilpasses den enkelte virksomheds og den enkelte organisations behov. Og til sidst så er de systematiske og cykliske. Det vil sige, at de anlægger det perspektiv, at det ikke er en proces, som bliver afsluttet her og nu, men det er en
fortløbende, eller fortløbende proces med at forbedre arbejdsmiljøet, som man så hele tiden skal lære af. Så det er sådan det fælles karakteristika ved de her modeller. Man kan kort illustrere det her, hvordan de kan arbejde. De har alle sammen en kortlægningsfase. Altså, hvad er det, der er problemet på virksomheden? Hvad er det, der er problemet i gruppen? Og hvad er det for et mål, vi skal nå? Så er der en planlægningsfase. Hvad er det for et problem, vi skal gøre noget med? Hvordan skal vi gøre det? Endelig så bliver der gennemført nogle aktiviteter for at ordne det her problem. Og så er der en evalueringsfase. Virker den her indsats? Og det er også en læringsfase, som man så tager videre til den næste kortlægnings- og næste planlægningsfase og næste udførelsesfase. Det er fælles for alle modeller, og der er en anden ting, som er fælles for alle de her modeller. Det er, at ledelsesbeslutningen er meget vigtig, og forpligtelse af ledelsen og engagement af ledelsen. Forskningen viser, at alle de indsatser, man gør, er meget vanskelige at gennemføre, hvis ikke ledelsen har committet sig til det. Så alt det starter med sådan en ledelsesbeslutning. Og hvis man starter det, så får man sat en proces i gang, og så kører hjulet, og så kan man fortsætte med at lave det her forbedring løbende, så det ikke bliver én proces, men en konstant indsats, man arbejder med. Så vil jeg konkludere på alt det, vi har sagt, både Malene og jeg. Malene nævnte, at følelse af at være stresset, det er meget udbredt i den danske befolkning. Det er sådan noget som 10-15%, som føler sig stresset inden for de sidste 14 dage. Hun nævnte også, at kortvarig stress kan være hensigtsmæssig, men akut stress, kortvarig stress kan være hensigtsmæssig, men langvarig stress kan være skadelig. Jeg nævnte, at stress på arbejde kommer af forskellige ting. Der er de her ubalancer, for eksempel mellem krav og ressourcer, og der er krænkelser og urimeligheder, og det er her, det moderne arbejdsliv kan komme ind. For at forbedre situationen og modarbejde stress på arbejdspladsen, så kan man gøre en indsats med at finde balancen mellem belastningerne og restitution, og lave en indsats for at styrke balancerne og styrke respekten for hinanden. Og endelig så viste det, hvordan man skulle få gang i hjulet, og man skulle starte med en ledelsesbeslutning og en commitment, forpligtelse om at arbejde med det. Og endelig til sidst her, fordi det her var en meget hurtig og kort gennemgang, så kan man finde mere hjælp og vejledning i referencelisten på de sidste dias her i præsentationen. Og nu vil jeg bare sige tak for deres opmærksomhed fra Malene og mig, og så fortsætter vi til referencerne, som man kan se her, om jobstressmodellerne, jeg har snakket om, lidt om hvilke vejledninger og værktøjer, der findes, og der er nogle både på dansk og på engelsk.